mountain. He was then rose. Now he is walking. He saw three brothers. And maybe change hands a little. Say if you want some coffee or some cake or... I'll take coffee. You take coffee, yes. After this. Yes. And a little piece of cake? Yeah, coffee. It's homemade cake? Yeah. Good. Som jeg ikke ved. Ja. Og han har været i vinden der før. Ah, han har kunne finde det. Kommer også snart til os andre. Hun er jo ikke interesseret sig for det. Det gjorde min far. Men nu har han været jo på vores. Så må
var sådan en religion, var det lige, at det ville hjælpe sig. Og så havde hun den der, jamen det er ordentligt far. Ja. Altså det var også sådan, så jeg gik der ikke, altså. Og så kan hun kunne lide kvælde for det, ikke? Ej, hvor er det dygtigt. Far er ordentligt, ikke? Og det var, fordi hun ikke gad det.